mærket Madrid. En af de lidt billigere modeller, men jeg vil anbefale, at hvis du skal købe longboard, så gå ned i butik og spørg en professionel eller en ekspert inden for området. Der findes også forskellige kategorier inden for longboards, og du skal sørge for at vælge et, der passer bedst til dig. Efter det, så skal du sørge for at få nogle ordentlige sko. Det må gerne være nogle sko med tynde såle, så du har mere kontakt til jordoverfladen. Og så skal det helst ikke være nogle store støvler. Det skal være nogle, du kan løbe i. Så skal du sørge for at finde en lige vej, og der skal være god asfalt og ingen trafik. Det sidste, du skal finde, det er en marker, så hvis du falder og slår dig, så er der en marker, der kan ringe efter hjælp. Stil op på bordet, selvfølgelig. Der er 2 positioner. Hvis du ikke kan holde balancen ved at stå på bordet, så få din kammerat til at holde fast i dig, så du ikke skrider. Og så få din kammerat til at skubbe dig langsomt hen ad vejen. Når du skal sparke dig fremad, så skal du sørge for at have begge fødder parallelt, så din næse og dine fødder drejer samme vej. Og så sparker du dig bare fremad. Når du så skal stille op på bordet igen, så sætter du den bagerste fod den modsatte vej og drejer på den forreste fod, så den står lidt skråt, sådan cirka 45 grader, afhængig af hvad du synes, mellem Stil op brættet, som hvis du vil sparke dig fremad, og så få din marker til at skubbe dig, så skal du sørge for at få en balance på bordet. Det er vigtigt, at du husker, at der er masser af plads på bordet. Bare sørg for at udnytte. Du skal selv prøve at sparke dig fremad, eller når du skal sparke dig fremad, så skal du sætte forreste fod på brættet, og den anden skal du stille ved siden af, men på jorden. Så skal du bøje knæene og få det lidt forover, så du får balance. Så prøv at sparke dig langsomt fremad. Husk, lige så ved med at gøre det, og husk de forskellige positioner, du skal stå i. Efterhånden, som du får en god balance, så prøv at sparke over, så du kommer hurtigere afsted. Nu skal du så lære, hvordan man drejer, og der stiller du op i den position, du står i, når du ikke sparker. Og så læner du dig fremad med højre knæ, og læner du fremad på det forreste af foden. Så kan du ligesom læne forhoppen med, hvis du føler det. Nu er alt det basic ved at stå på longboard, så hvis du føler dig sikker nok, så prøv at køre rigtig hurtigt ned ad en bakke. Prøv at karpe. Det betyder, at du stiller dig i den position, hvor du ikke vil sparke dig fremad, og så læner du dig frem og tilbage, så du laver en bølge, så du kører ligesom på snore, hvor du ligesom gæsser. Brought to you by Heisman.